Her har vi altså de to herrer. Endnu en klassiker, Danmark-Sverige. Ja. Ringen til denne aftenens 5. kamp, og hermed den sidste inden vores berammede pause. På vej til det sorte hjørne, Tobias Johansson! Vi har Tobias Johansson her fra Sverige på vej til hjørnet. Ja. Og han kæmper ud af Fight Gym Borås. Han har en kamprekord på 12 runder og 8 tabte. Ja. Det er altså også en gym i Sverige, som har haft en masse gode fighter gennem årene. Som sagt, så er Sverige et af de lande, der laver rigtig mange gode fighter. Det er jeg helt enig i. Ja, han er altså på vej i ringen. Og det er altså en A-kamp, vi skal se nu. Og det kan I se lige om lidt. Hvorfor? Faktisk Michael Clemmensen, som står deroppe som ringdommer, var også ham, der var ringdommer dengang jeg selv havde en kamp. Så det er lidt nostalgisk at se ham i ringen. Han har så rigtig mange års erfaring som ringdommer. Jeg tror også, han dømte en af mine kampe. For det ikke skal være løgn. Ja. Og så har jeg faktisk set ham for 20 år siden, tror jeg, kæmpe til VM i thai-boxing. Så han er også selv en dygtig kæmper. Herre, ja. Jeg mener faktisk, han har gjort comeback her for nylig. Hans modstander på vej til det hvide hjørne. Han hedder Bediahan Seran. Så Bediahan Seran. Ja. Danmark. Ja. 3 gange dansk mester og 1 gang skandinavisk mester. Så også en... Har også en BBC-titel, ser jeg. Ja. I amatørklassen. Kæmper altså ud af Azuik Gym. Igen også, som vi husker det fra Fight-statsene, på papiret et meget lige match. Og hvis det holder standarden, som er sat på de første 4 kampe, så bliver det jo bare endnu en forrygende kamp. Privilegie at få lov til at være vidne til her i KB-hall til Combat FC. Så kæmpe produceret dansk Muay Thai-event. Josef Azuik, som altså har hænderne fulde her i aften, som både promoter, organisatør og i hjørnet på sine fighter. Ja, tror han ikke også selv kæmper. Ja, det kunne lige have været prikken over. Præcis. Introducerer første fighter i ringen til denne aftenens 5. kamp. En Muay Thai B-klassekamp, der kæmpes i weltervægt og er berammet til 3 gange 3 minutter. Han kæmper i aften sin 21. kamp, iført sorte shorts og sorte handsker, og til daglig træner han i Fight Gym Borås i Sverige. Af de foregående kampe er de 12 vundet. Giv en kæmpe hånd til det sorte hjørne, repræsenteret ved Tobias Johansson. Introduktion af den anden fighter i ringen. Han kæmper i aften sin 34. 20. kamp. Fighteren er iført sorte shorts og hvide handsker, og han træner til daglig i Azuik Gym. Af de foregående kampe er 12 vundet, og han er 3 gange dansk mester. Giv en kæmpe hånd til det hvide hjørne, repræsenteret ved Bediahan Seran. Så fik vi fighterne præsenteret, altså Danmark
ved Betty Hanseran og Azuik Jim i det hvide hjørne. Hvide handsker, sorte shorts. Og der har de begge to. Ja. ikke hvide handsker, men sorte shorts. Sorte shorts, ja. Og altså Tobias Johansson fra Sverige. Sorte handsker og sort hjørne. Og de viser lige respekt for hinanden her. Så mens de skal begge to lukke ringen. Det er godt at se. Jeg bliver lige bedt om at lukke ringen af også her. Spændende kamp. Også fedt at se, at der er lidt sponsor på den svenske kæmper derovre. Det er jo altid rart, når der er nogen, der har lyst til at støtte sporten. Absolut. Dem kan vi ikke få nok af. Det er så vigtigt, fordi de fleste klubber, der er jo altså drevet af mere eller mindre frivillige. Ja. Og de fleste kæmper, og selvom de kæmper professionelt, så har de jo stadigvæk et job ved siden af. Langt de fleste af dem. Ja. Så noget sponsorhjælp til udstyr, til rejser, til ting og sager, til trænere og klubber, det er altid meget, meget velkommen. Så er vi ved at være klar. Og altså sort hjørne med sorte og røde shorts fra Sverige. Ja. Tobias Johansson. Med fine sløjfer på. Det er nemlig nogle rigtig fine røde sløjfer. Og det var altså også det, vi talte om før, det her med uniform i thai-boksning. Alt er tilladt. Ja. Frynser og sløjfer. Eller bare nogle helt sorte. Nogle her, som hos Betty Hanseran fra Azuik Jim. Som kom ind her med et rigtig lækkert low kick. Ser meget livlig ud. Jeg har set mange low kicks i aften. Ja. Sverige havde lugtet den. Vi ser lige hinanden lidt an her. Spændende, spændende. Ja. Har vi vægtklasse på de her? Nej, jeg sad og tænkte det samme. Ja. Men må ikke vi ligger op omkring de her 75 eller sådan noget? 71, 75. Jeg siger, været overrasket over, hvor høje de har været i de forskellige vægtklasser. Jeg tror, vi er ved at få børstet første runde nerverne af os her. Der begynder at komme lidt flere high kick og slag ind her. De er ved at finde ud af, hvem den anden er, og hvem de selv er herinde i aften. Godt tænke mig at se lidt flere kombinationer. Kommer de? De er altså også meget hurtige på benene, altså, så det er hurtigt ind, hurtigt ud igen. Så det er måske også begrænset, hvor meget man kan aflevere, når man er allerede på vej ud igen. Ja. Lækker lille flyvende knæ her fra Betty Han med de hvide handsker. Jeg synes i hvert fald, at jeg har set noget rigtig godt forsvar for low kick fra begge de to herrer i dag. Ja. Det er jo fantastisk. Der kom lige knæ der. Og han får grebet. Ja. Yes. Og så er vi i clinch, og så er vi i ring. Ja. Så er det videre, siger ringleder. Kæreste publikum, jeg bliver lige nødt til at indskyde, at
Eftersom den her kamp er blevet rykket ned fra vores main card, så fremgår det jo tydeligt, der ikke er beskyttelse på de to unge herrer. Og det vil så sige, at vi har taget hul på vores A-klasse-kampe. Fuld Muay Thai-kampe. Så skal vi ikke lige give alene det et bifald, kæreste publikum? Jeg vil i hvert fald sige, at der har været fuld energi på fra første fløjt. Ja. Der har så ikke været noget, der sådan har været inde og connecte rent og helt. Ja, det har bare været sådan en kamp, eller sige, en omgang, hvor de lige har set hinanden an. Meget ligeværdigt. Ja, absolut. Så det bliver rigtig spændende at se her, hvad der så kommer til at ske her i anden omgang. Seconds out. Og når det er Seconds out. så tæller vi også 5 gange 3 minutter. Er det ikke rigtigt? Eller er vi 3 gange 3? Det finder vi ud af. Vi er i gang med anden omgang. Ja. Gode spark for begge to. Så det er 3 gange 3 minutter. 3 gange 3 minutter. De 5 er kun til titelkampen. Der er i hvert fald et par nerver der er blevet tabt i pausen her mellem første og anden omgang. Der bliver gået lidt mere til stålet her i anden omgang. Ui. Kommer nogle knæ der. Knæ og en hovedlås, tror jeg også, det var. Det så ikke rart ud. Det er low kick aften i dag. Som sagt, som fighter, hvis man er lidt bange for, at ens spark bliver grebet, eller hænge der og dingle med et ben på jorden, skulle jeg til at sige, så er low kick jo lidt mere sikkert. Og så er det jo også noget, som vi alle sammen ved, at det med, at man kun et vis antal af, og så bliver det svært at stå og gå og sparke. Og personligt synes jeg, at jeg kan få meget mere kraft på min low kick, end jeg kan på min high kick, så der kan også være lidt mere power bag ved den. Og sådan, den sad den der. Ja, den var lækker, den der fra Bette. Kommer lidt ind med, skal jeg til at sige, med jabbet sådan lidt hængende. Aktiv clinch her med knæ for begge parter. Knæ. Meget god jævnbyrdighed i clinchen. Skifter han lige benstilling der. Det er jo altså ret fedt, hvis man kan det. Uanset om man er venstrefods eller højrefodsbokser. Og der kom jo lige præcis denne her med, når vi begynder at sparke lidt højere end low kicksene, så er der altså en chance for at blive grebet og væltet. Og så er det jo, at det koster jo ikke point at lande på gulvet, men det koster på energikontoen og måske også på den mentale konto, hvis der man ryger i gulvet for tit. Ui, der røg paraderne ned der. Der er lidt flere kombinationer nu. Godt low kick. Stor respekt her mellem de to kæmpere her i anden omgang. Og så var røg klokken der, skulle jeg sige så. Og det var altså Betty, der fik den bedste afslutning på anden omgang. Så han fik lige grebet et spark her på vejen ud, og fik Tobias Jønsson i ræbene. Lad os se, hvad der kommer her. Det var low kick der. Ja, du ramte ikke, siger jeg med det her. Han går også helt selvsikkert med sin parade helt nede frem imod ham, ikke? Det viser noget selvsikkerhed. Jeg tænker ikke, det er, fordi han er træt. Jeg tænker bare, det er selvsikkerhed. Jeg vil også sige, i forhold til de 4 andre kampe, vi har set her i aften, så har jeg ikke set meget boksning her fra de to herrer i den her kamp. I hvert fald ikke noget, som har været inde og connecte. Der har været mange spark og knæ.
Det har der nemlig. Jeg har set forsøg på nogle gode albuer. Og det bliver jo altså ekstra farligt nu, hvor at de ikke har albubeskytter på mere. Ja. Tredje og sidste omgang. Kommer allerede. Tredje og sidste omgang. Sidste 3 minutter. Sådan. Og han prøver at lægge ud med et flyvende knæ, det her Betty her. Det så Sverige kom. Og han greb der og low kick. Ja, han er god til at få grebet. Ja. De der midtkick der, de har ikke så lang levetid hos Betty. Dem snupper han lige under armen. Og det var en sprød jab der fra Tobias. Og så kom midtkicket ind. God højre. Lad os se, hvad der bliver herinde til. Aktiv clinch her. Med knæ for begge parter. Og de bliver skilt ad. Vi skal lige have tiden stoppet. Der er sket af det. Har du fået et kort, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke. Det var bare noget sved, måske. Jeg tror, at måske det var noget sved i øjet, som gjorde, at han ikke kunne se noget. Han skal kigge ud af øjnene endnu i 1 minut og cirka 45 sekunder. Tobias Johansson, altså fra Sverige med de sorte handsker og røde og sorte shorts. Betty han med hvide handsker. Azuik Gym her i København. Ja, godt high kick der. Meget aktiv med bagerste ben her i Sverige. Vi kan også se på det på den her måde, at den her kamp er simpelthen så lige, fordi de to herrer har så meget erfaring. Og de er begge to åbenbart svære at knække hovedet på for den anden. Så der bliver forsøgt på alle mulige måder at få en åbning, men det synes som om, at de begge to har et modsvar for det meste af det, der kommer. De matcher egentlig hinanden i deres stil, ja. De har begge to med at gribe og være aktive. Betty han har prøvet lige at komme ind her med lidt boksning, men altså igen får ind i nogle parader. Der kom low kick fra Sverige. High mid-kick. Sidste 30 sekunder her, så er det med at fyre det sidste af. Så er det ved at være nu, hvis det er, at der skal ske noget drastisk i denne her kamp. Det tvivler jeg på, at de har begge to rigtig godt svar på, hvad den anden foretager sig. 10 sekunder igen. Hvem har den stærkeste afslutning? Betty han forsøger. Jeg tror, han fik et lille hud på vejen ud, men altså ikke noget, der gjorde nogen skade eller rykket nogen steder. Det er spændende. Vitrigerne ser glade ud. Lad os se, hvad dommerne siger til den her kamp. Ja, det er så godt at vise respekt for hinanden. God respekt her for de to kæmper, ja. Og glade unge mænd. Ja. Ja, det var sjovt. Det må vi gøre igen næste weekend. Ja. Du ringer bare næste gang, du kommer til Sverige. Ja. Når du er i Danmark igen, så... Det er dejligt at se det kammeratskab, der er imellem kæmperne. Og vi skal altså til dommerstemmerne lige om lidt. Og det kommer nu. Og så skal jeg bede med bifald, kæreste publikum. Hør, hvad der sker. Vi skal udråbe en vinder af denne aftens kamp. En A-klassekamp, Muay Thai, i weltervægt, der gik 3 gange 3 minutter. Vinder med dommerstemmerne 3-0. I det sorte hjørne, Tobias Johansson! Hold op. Sverige tog denne her på dommerstemmerne.
Altså Tobias Johansson, som kan rejse hjem til Sverige med denne her sejr. Den blev han lidt overrasket over, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Jeg vil sige, jeg synes, den var rigtig, rigtig lige. Jeg ville heller ikke have brokket mig over, hvis det havde været Benny Hansen i det hvide hjørne, der var gået ind med den her sejr. Det er rigtig svært at være dommer i de her kampe. Så Julie, ja, jeg ved så også, det er ved at være tid.